Vi er så klar. Nu siger vi. Der er ikke andet end mig her i lejligheden. Hallo. Hallo. Grete. Grete. Nej. Arno. Jeg ved ikke, om jeg håber på det. Det kunne være spændende, men jeg er ikke selv meget fan af de typer, jeg har datet, som har søgt efter en kæreste. Det er simpelthen et eller andet i mig, der bare skriger, løb din vej. Jeg er bare åben for at møde nogle nye mennesker og opleve Frankrig på godt og ondt. Det var fandme et godt svar. Ja, det kan være. Jeg ville også gerne have flere tilbud at vælge imellem, når jeg nu skulle tage så stor en beslutning at flytte til udlandet. Så jeg ville ikke bare tage det første og det bedste, der kom, men jeg kunne godt tænke mig lige at sondere terrænet først. Og det gjorde jeg, og nu bliver det meget sådan en håndboldsvar, men valgte så Fleury, fordi det passede perfekt til mig, synes jeg. Og jeg glæder mig virkelig meget til at være en del af klubben. Jeg følte virkelig, at der var sådan et godt match. Jeg hader, når man svarer sådan. Det virkede til at være et sted, hvor man kunne vokse og have ambitioner, og samtidig var der nogen, der også tog sig lidt af en. Det synes jeg er rart, når jeg sådan rykker til udlandet for første gang. Det var der faktisk en del, der spurgte om. Jeg har jo skrevet en 2-årig kontrakt, så det vil sige, at jeg skal i hvert fald bo dernede i 2 år, men jeg er åben for at bo dernede i længere tid. Det skal ikke være det. Jeg synes, det er et super fedt eventyr, og jeg har ikke rigtig nogen bånd, der binder mig. Det vil sige, at jeg kan jo tillade mig at være åben for at bo der, så længe jeg har lyst til. Mine forældre er alligevel pensionister, og de har sagt, at de vil campere hele sommerhalvåret dernede, og har allerede fundet en campingplads lige uden for byen, så de flytter faktisk bare ind. Ej, hvis det står til mig, så skal de nok holde sig en lille smule væk. Det er jo ikke for sjov, jeg har flyttet helt til Vestjylland, vel? Ej, det er noget, vi laver sjov med, men det er da meget hyggeligt, at de er klar på også at besøge mig dernede. Det har jeg virkelig godt med. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg skal lige have flyttet alt ud og solgt en masse ting i min lejlighed. Specielt min lyserøde sofa, som jeg ikke forstår, hvorfor der ikke er nogen, der ligger et bud på. Den skal sælges eller sættes væk. Jeg nægter at smide den ud. Det gør jeg. Det gider jeg simpelthen ikke. Den har jeg brugt penge på. Eller mine forældre har brugt penge på den. Men jeg glæder mig sindssygt meget til flytningen. Jeg har set min lejlighed. Jeg har fået nogle billeder af den og hvor stor den er. Der kommer gæsteværelse, og den kommer til at være ca. 60-70 kvadratmeter. Og glæder mig til at se, om der er bidé på toilettet. Ej, spørg til side, jeg glæder mig sygt meget. Jeg skal bare have min seng med derned, og min cykel, som kan få lov til at dø i Frankrig, hvis den har lyst til det. Ja, jeg glæder mig bare. Det bliver bare sindssygt fedt. Altså, er I ikke alle sammen med mig, eller hvad? Synes I ikke, at det er mega fedt? Så jeg glæder mig rigtig meget. Jeg har også lavet sådan en fransk playlist over sange, som jeg godt kan lide, der er franske. Sjovt nok. Ej, det med spanske sange. Nej. Den hedder Rendezvous. Er det ikke sjovt? Ja! Jeg har nemlig fundet lejlighed, og den hjalp klubben mig med at finde. Alle klubberne, jeg har spillet i, har hjulpet med at finde lejligheder. Så det er sådan, det er en normal ting, at klubber gør. Jeg har jo ikke rigtig noget netværk de steder, jeg flytter hen som regel. Så det betyder, at jeg skal have noget hjælp for at kunne finde noget at bo i. Den er rigtig lækker, min lejlighed. Jeg har også fået terrasse. Det er nice. Og jeg skal bo i Orléans, og jeg skal bo tæt på en metrostation. Byen skulle vist være på størrelse med Aarhus, og jeg tror også, det er tæt på hallen. Det er bare perfekt, altså virkelig. Der er godt nok plastikgulve i lejligheden, så jeg skal have nogle gulvtæpper. Men der er en fucking IKEA i Orléans. Hvad siger I så? En IKEA? Så jeg skal bare ned i IKEA, sammen med mine forældre selvfølgelig. Så
det bliver sjovt. Jeg glæder mig også til at se, hvordan IKEA i Frankrig ser ud. Om der er noget anderledes. Eller om de fører de samme produkter eller hvad. Ja, det gør jeg. Det bliver spændende. Jeg skal nok se, om jeg kan brygge nogle historier på det. Jeg sagde til min agent i løbet af året, at jeg rigtig gerne ville til udlandet. Jeg er jo ikke megastjerne overhovedet. Klubberne kan godt komme til mig nogle gange, hvis de har set mig på tv. Men vi har jo ikke særlig mange tv-kampe i Holstebro. Så det handlede også om, at jeg fortalte til verden, at jeg var klar på at flytte til udlandet. Man lægger brødkrummer ud, og så kommer de sådan... Det tror jeg. Ej, det er det. Min agent lagde mading ud, og så ser man, om der kommer noget på krogen. Og så trak vi den op, og så var vi sådan... Okay, det var da egentlig meget godt. Sådan var det. Klasse metafor, synes jeg selv. Der kom også nogle lidt upassende spørgsmål, som jeg vælger ikke at svare på, fordi de var upassende. Jeg lader det bare være ved det. Jeg kommer til at savne mine venner og familie. Jeg kommer især til at savne, at mine venner er tættere på nu. Altså, de er jo stadig langt væk i sådan dansk forstand. Jeg bor i Vestjylland, og de bor i Aarhus og i Odense og i København. Så det er sådan... et stykke væk. Jeg kommer jo nu virkelig langt væk fra mine venner. Og det tror jeg kommer til at savne, især fordi mange af mine veninder og familie også bliver gift og får børn nu. Det er svært, at jeg ikke kommer til at være til stede i den del af deres liv. Jeg bliver faktisk en lille smule ked af, når jeg siger det. Fordi man er på eventyr, at man sådan, ja, er langt væk fra dem. Når de går igennem noget så fantastisk som at få børn og blive gift og alt muligt. Jeg har dog fået skrevet nogle bryllupper i min kontrakt, fordi jeg skulle være sikker på, at jeg kunne få lov til at tage til dem. Han ved aldrig. Og det var klubben også totalt med på, så dem har jeg fået skrevet ind. Jeg skrev godt nok ikke lige fødsler ind i min kontrakt, fordi jeg tænker også sådan lidt, hvem fanden gider at have besøg af mig ude på sygehuset, eller hvor man nu føder fødegangen. Det var mest bryllupper, jeg gik efter. Så vælger jeg eller hvad. Selvfølgelig er der en lille del af mig, der er nervøs for, at jeg kommer til at fortryde. Det vil der jo være, når man springer ud i noget nyt. Men jeg er også åben for oplevelsen og alt, hvad det indebærer. Og jeg er klar over, at der vil komme udfordringer. Og det vil især i starten, vil jeg ikke kunne for eksempel kommunikere ordentligt. Og det kan være, at folk de sådan styrer udenom mig, fordi de skal snakke engelsk med mig. Men så længe jeg er åben for oplevelsen og er klar over de udfordringer, der vil komme, så synes jeg faktisk, at jeg er rimelig godt rustet til det. Derfor synes jeg ikke, at det fylder så meget i mit hoved, det der med, om jeg kommer til at fortryde eller ej. Jeg er klar på det hele. Altså, jeg synes, hver en ting, jeg kan få, vil jeg være sådan, ej, hvor spændende, ej, noget nyt, og ej, noget anderledes, og sådan plejer vi ikke at gøre. Så jeg er totalt klar på det hele, og åben for oplevelsen og hvad det indebærer. Og det tror jeg er et godt udgangspunkt. Ja, det har jeg. Så ikke så meget. Jeg vil rigtig gerne lære fransk, og jeg kan jo tysk og engelsk, som jeg har på universitetet. Så jeg synes, jeg også er rimelig godt rustet til at kunne tage et tredje sprog ind. Jeg tror, når man har lært tysk, så virker mange andre sprog lettere. Lad mig sige det sådan. Ja, det var kernen af det, jeg gerne ville sige. Når jeg har lært tysk, så føler jeg faktisk fransk, det er okay let. Det er svært at tale, og det kommer jeg nok aldrig til at gøre til perfektion, men at man bare kan begå sig, og man kan sige nogle ting og udtrykke sig og sige sin mening, så er jeg sådan rimelig godt kørende. Så jeg har snydt min mor, simpelthen fransklærer. Hun har hjulpet mig med at lære noget grammatik og tale lidt og se noget tv og noget serie og sådan noget. Lige nu der sidder jeg og ser H2O på fransk, og jeg ser The Wings på fransk,
Så det er lidt hyggeligt også. Og så får jeg fransk timer ved en franskmand, som klubben har fundet. Hun er mega sød, og det giver mig også lidt. Og dernede skal jeg så også have fransk. Jeg føler mig i hvert fald sådan, jeg hviler rimelig meget i, at jeg har min mor, og jeg har mine lektioner, og jeg får mine lektioner dernede. Så er der sådan en rimelig god chance for, at jeg kommer til at i hvert fald at lære en lille smule fransk. Men jeg har 20 startet. Så jeg lærte lidt på forhånd, fordi jeg vil gerne være så rustet som muligt til, når jeg kom derned, at jeg i mindste kunne sige, at jeg hedder Didier, jeg er 27 år, og jeg er rigtig sjov. Jeg er også sød nogle gange. Det skal ikke være nogen hemmelighed, jeg elsker croissanter. Selv den anden dag, der spiste jeg lige croissant. Det var nice. Jeg skal bare ned og carbloade for hårdt. Jeg skal spise så meget ost, så mange croissanter og pain au chocolat, hvilket er sådan chokoladecroissanter. Det er det bedste i verden. For at svare på dit spørgsmål, ja. Ej, jeg er så tæt på at gå ned og spise en croissant. Så tæt.